transported from other parts of the cell, and then linked into chains often hundreds of units long. Their sequential arrangement determines the type of protein manufactured. When the chain is finished, it is moved from the ribosome to a barrel-shaped machine that helps fold it into the precise shape critical to its function. After the chain is folded into a protein, it is then released and shepherded by another molecular machine to the exact location where it is needed. This is absolutely mind-boggling to perceive at this scale of size such a finely tuned apparatus, a device that bears the marks of intelligent design and manufacture. And we have the details of an immensely complex molecular realm of genetic information processing. And it's exactly this new realm of molecular genetics where we see the most compelling evidence of design on the Earth. Designargumentet er blevet meget, meget stærkt. Fordi vi står her med ting, som ikke kan være opstået ved ren tilfældighed. Det er én ting. Og lovmæssige processer, altså bare sådan, ligesom for eksempel krystaller danner sig selv spontant. Det er en form for ordentlig struktur. Men man kender ingen processer, som spontant danner sådanne kompleksiteter. Ikke blot grad af kompleksitet og man kan også sige teknologi, som langt overgår noget, vi er i nærheden af, men der også indeholder software. Den kode, den tekst, som ligger på DNA, er et decideret stykke software, en tekst, som er skrevet med en lang, lang sekvens af fire molekyler. En teknologi, som Bill Gates siger, at den er præcis som vores computerteknologi, bare mere avanceret. Hvad er forklaringen på det? Crick siger som sagt, biologer må hele tiden have i baghovedet, at det de ser ikke er design, men har udviklet sig. Og Dembski, igen, det er præcis, hvad vi designteoretikere gør indsigt til mod, at design de levende organismer kun skulle være til synlighed, at alt der dømmer sig det design ud til, hvad det er virkelig. Igen, det er der design-diktionen går, det er den slags strukturer, der er op og vende og diskutere. Hele den diskussion går selvfølgelig tilbage. Vi har haft den siden Darwin. Darwin var sådan set den første, som i stor stil hævdede, at liv og biologien og levende organismer ikke er et resultat af design. Det er essensen af, hvad Darwin han hævdede og som han lancerede i bogen Arternes oprindelse, som udkom i 1859. Darwin brød med sin tid. Design var standard inden for det videnskabelige samfund, før Darwins tid. For eksempel, jeg har lige citat her først, der markerer Darwins betydning, det er Ernst Mayr, en af de 20. århundredes kendteste evolutionsbiologer, som sagde i 1999, at ingen biologer har været ansvarlig for flere og for mere drastiske ændringer i den almindelige persons verdensbillede end Charles Darwin. Mayr han gjorde opmærksom på, at altså, mens andre store videnskabsmænd, Einstein for eksempel, havde en revolutionerende indflydelse inden for sit eget felt, så var Einsteins indflydelse udenfor, altså på det almindelige menneske, på altså vores allesammens almindelige dagligliv og verdensbillede og etiske værdier osv., minimal, end den måde var. Men Darwin vendte op og ned på alting.
Der var en tid før Darwin, der var en tid efter Darwin, der var et verdensbillede, et dominerende verdensbillede før Darwin, der var et dominerende verdensbillede efter Darwin i specielt vestens kultur. Og Darwin vendte som sagt op og ned på det her. Her er et citat fra Newton fra Principia, egentlig en af de vigtigste videnskabsbøger, der nogensinde har skrevet. I en bog spækket med matematiske formler og fysiske love og beregninger af planetbaner og solsystemet osv. osv. skriver han, at det særdeles smukke system med solen, planeterne og kometerne kan kun komme fra et intelligent og kraftfuldt væsensplan befaling. Og det var helt, det var helt standard, der var ikke nogen, der protesterede over det. Det var standard videnskab på det tidspunkt. Et andet citat her, det er Carl von Linné, måske den største biolog nogensinde, som her skriver, jeg så den uendelige, alvidende og almægtige Gud. Jeg fulgte hans fodspor, naturens smarte og så over alt en evig visdom og magt en ubegrundelig fuldkommenhed. Igen, standard videnskab. Standard tonen inden for videnskabens verden. Så sent som 1857 skriver professor Louis Agassiz, en af 1800-tallets største naturforskere, professor på Harvard. Her, den levende verden vidner også om hensigt, visdom, storhed, alvidenhed, forvidenhed og forudseenhed. Naturhistorisk er på et tidspunkt i sin analyse af universets skabers tanker, sådan som de manifesteres i dyre- og planteriet, såvel som i den uorganiske verden. Altså to år før Darwin er der en af verdens førende videnskabsmænd, som siger, at videnskaben naturhistorisk skal nå en fuldkommenhed, hvor det kan analysere skaberens tanker. Og jeg tror ikke, for mange af slags til de science og nature i vores land. Så Darwin er nok ved på det. Darwin anså, som skriver her, jeg anser alle arter ikke som skabte, hver for sig, men som lineære efterkommer fra et enkelt eller nogle få arter. Han skriver også her, at i artens oprindelse har to udtrykkelige mål i tanken. For det første at vise, at arter ikke var skabte hver for sig, og for det andet, at naturlige udvendelser havde været den vigtigste årsag til forandring. Altså det, som Darwin han diskuterer, at han sætter egentlig to muligheder op imod hinanden. Den ene er, at alle arter er skabte hver for sig. Den anden, at alle arter nedstammer fra en enkelt eller nogle få arter. Den første mulighed kan man faktisk kreationisme i en bred forstand. Interessant er det, bare sådan lige en parentetisk bemærkning, mange siger, at man ikke må diskutere eller indføre kreationisme i videnskabelig sammenhæng. Hvis man ikke må det, så må Darwin ikke komme ind i videnskabelig sammenhæng, fordi han indfører kreationisme i sin diskussion. Han argumenterer imod det, men det er ikke så mindre, hvad han diskuterer. Og det sætter selvfølgelig over for den anden mulighed, som han argumenterer for, som han siger, at videnskabelige resultater støtter. At alle arter er nedstammet gennem naturlig udvikling. Ikke nogen anden form for højere udvikling, men en helt naturlig fysisk udviklingsproces. Oprindeligt fra en enkelt eller få arter, som også underforstået er kommet af sig selv. Med andre ord, Darwins teori er et forsøg på at forklare livet rent materialistisk, det vil sige inden for fysikens og kemiens lov. Det er, hvad Darwins teori er. Altså essensen af darwinisme, af materialisme. Det bekræfter her i Franciscus og Jarle, en af selv darwinist og en af vortids gennemførende evolutionsbiologer. Han skrev her i 2007, Darwins største bedrift var at vise, at den komplekse orden og